Gallerier administreres i filhåndtering i kontrolpanelet. Et galleri oprettes som en ny mappe under mappen Gallery. Klik på mappen for at tilføje billeder. Vores galleri er nu oprettet og klar til at blive trukket ind på en indholdsside. Klik på knappen Udvidelser i værktøjsbjælken og vælg det ønskede galleri. Galleriet vises som et billede i redigeringsprogrammet, men erstattes af et rigtigt galleri på hjemmesiden.